På TV Ishøj har vi hørt, at man kan få rettet sine øjenbryn ved brug af ganske almindelig sytråd. Og det er vores reporter Mette Schwartz taget hen til Phyllis Kirkan for at se nærmere på. Når Phyllis render bryn på kunder, så er det sytråd, der er hendes vigtigste arbejdsredskab. Men det er ikke det eneste. Først benyttes en lille saks, og til slut bruges en pincet til lige at tage det sidste. Så. Kan du have det godt? Jo, tak. Mette er ikke bleg for at afprøve sytråden på egen krop, og nu er det hendes tur til at sætte sig til rette i stolen. Du får lige den her håndklæde på her. Er det sådan, at man også kan gøre det på sig selv med en snor? Det kan man sagtens, og det er nemt at gøre det på sig selv også. Men altså, der er jo selvfølgelig også mange, der har svært ved at gøre det, fordi de ligesom ikke har prøvet det så mange gange. Ja. Jeg synes, det er genialt. Ja. Det er så enkelt, ikke? Det er det. Altså, det er bare et stykke sytråd. Det er jo faktisk også helt utroligt, hvor meget det betyder for ansigtet at få rettet sin bryn. Ja, helt klart. Hvad tænker du sådan over sådan i forhold til, er det ansigtsform, du tænker, når du sådan skal finde ud af, hvor meget der skal af? Og... Ja, kigger meget efter ansigtet. Ja. Der er jo nogen, der godt kan bære at have brynet lidt op. Ja. Hos nogen, så ser de jo meget trætte, hvis det er, de har fået fjernet hårene meget heroppe, okay. Hvor ligesom brynet de hænger nedad, ja. Så kan jeg godt gå ind og fjerne den for neden og ligesom løfter brynet lidt op og sådan noget. Ja. Så der er sådan lidt... Så ser man helt frisk ud. Ja. Og jeg hørte rygter om, at du er kendt i byen for at være rigtig dygtig til at sætte håret op. Ja, jeg har en del kunder, der er hernede for at sætte håret op. Det har jeg. Jeg har gjort det i mange år, så det er næsten 8 år. Så det er det der, det er ligesom erfaringen, der gør, at... Det er det helt klart. Jeg er 6 om morgenen træt ud mere, som da jeg kom, så tror jeg, det hjalp det der med det øverste. Det hjalp, ja. Smukt. Ja. Skal jeg lige. Tak for det. Det bliver ikke lige håret den her omgang. Nej. Men flot. Meget lækkert. Det kan jeg godt anbefale. Det er jeg glad for at høre. Det er slet ikke så dårligt.